sammen velkommen til den her video og velkommen til min kanal. I dag der vil jeg lære dig, hvordan du hurtigt og nemt kan blive smidig, så du for eksempel kan gå ned i split eller spagat. Det er ikke noget, man lærer på en dag, men over flere omgange. For nogle der tager det rigtig lang tid at lære, og for andre tager det ikke så lang tid at lære. Men i hvert fald, den her video er blevet rigtig efterspurgt, så derfor har jeg glædet mig rigtig meget til at lave den for jer. De her øvelser, jeg laver, det er nogle, vi enten bruger til træning, eller nogle, jeg selv har erfaret mig. Jeg har også lavet andre af den her slags videoer, hvor det er, at I kan lære nogle gymnastiktricks, som jeg selvfølgelig vil linke ned i beskrivelsesboksen. Men ja, så håber jeg endelig bare, at du kan lide den her video, og så lad os endelig bare komme i gang. Den sjoveste måde, du kan blive smidig på, det er helt klart ved at sætte noget godt musik på, og så bare finde dit træningstøj frem, eller noget, du kan bevæge dig i. Igennem alle de her øvelser, jeg viser dig, der skal du prøve at presse dig selv og virkelig gøre noget for at lære det, fordi hvis man ikke presser sig selv nok, så lærer man det aldrig. Så bare prøv at presse på, bare det ikke gør alt for ondt, fordi så kan du godt få skader. Så start let ud, og så prøv at presse dig selv endnu mere og mere. At sætte dig i split eller spagat. Du kan selvfølgelig ikke lige nu, men bare prøv at lave de her øvelser hver dag, og så kan du se et resultat til sidst. Og så skal jeg også lige huske at sige, at du skal gøre alle øvelserne med begge ben, ellers så bliver du kun smidig på det ene ben, og det er ikke så sjovt. Her der er nogle øvelser, jeg selv bruger. De her øvelser, dem kan du også bruge, men kun hvis du er rigtig smidig. Du skal ikke bare kaste dig ud i det første gang, fordi så kan du få masser af skader, som ikke er særlig sjovt at få. Fordi de her øvelser, det er bare sådan nogle, du kan bruge, når du kan sidde i split og spagat. Bare sådan nogle sjove øvelser. Fordi I så med i den her video, det betyder rigtig meget. Så håber jeg, at I har fået noget ud af den her video, og måske har fået nogle flere øvelser, eller I er blevet lidt bedre, eller bare er blevet rigtig smidig endnu. Hvis du gerne vil lære nogle flere spring, så kan du bare skrive ned i kommentaren, så skal jeg nok lave dem for dig. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!